Hej Inger, det er en Christina fra hjemmeplejen. Må jeg lige sætte mig ned? Det må du rigtig gerne. Tak skal du have. Hvordan går det i dag? Jeg har sådan ventet på, at du kom, fordi at, det sviger sådan, når jeg skal tisse, og der lugter virkelig fælt. Ja, det lyder da godt nok meget ubehageligt, må jeg da sige. Ja. Må jeg spørge lidt om, hvornår det skete, at det her begyndte at ske, at den svien forneden? Jamen, jeg synes de sidste par dage, men i dag det har været helt uhøjt. Okay, og husker du sådan at få nok væske generelt? Ved du, hvor meget du sådan får til dagligt, tror du? Ja, jeg drikker da sådan en lille kande vand om dagen. En lille kande vand, ja. Og en lille kop kaffe. Ja, det kunne godt lyde lidt som, du måske havde en urinvejsinfektion, men jeg tænker måske lige, at jeg kunne tage en lille prøve, hvis du er i stand til at tisse i en lille kop nu, og så kunne jeg tage og teste det, og så kunne vi se, hvad udslaget bliver på den. Ja. Og hvis der er et eller andet, så kan jeg kontakte sygeplejersken, og så kan hun komme forbi, og så kan I ligesom lave en plan, eller finde en løsning på problemet, hvis det var noget, der kunne interessere dig. Ja, det kunne være bare du hjælper mig af med det her, for det er slet ikke til at holde ud. Ja, jamen det prøver vi. Så nu går jeg ud og gør det, og så kunne du måske tage et lille glas vand i mellemtiden. Det er meget vigtigt at huske at drikke meget vand. Nå, hvorfor? Det er fordi, det renser lige så infektion ud af din urinvej, så det er lidt mere kompliceret at fortælle, men ja, det er bare meget, meget vigtigt, at du får drukket en masse vand, fordi det kan rense det i hvert fald, og så er det et svin, og kløen den forsvinder ofte. Okay. Men hvis det hjælper, så drikker jeg 2 kander vand. Det vil være fantastisk. Det vil også bare være rigtig godt for dig generelt. Okay. Men nu går vi ud og får, hvis du kan gå på toilettet lidt, og så går I ud og finder de ting, der skal til, for vi kan finde ud af, hvad der måske er galt. Det gør vi. Det er godt Tak. så. Det er så lidt.